i den her tid. Tak for jeres engagement, og tak for den meget store varme opbakning, vi har mødt i hele opspillet til dagen her i dag. Der er ting, der er gået rigtig stærkt, men det er lykkedes at få det op at stå. Og om et øjeblik, så vil I kunne opleve et festfyrværkeri af underholdning og musik. Og I skal tage rigtig godt imod de musikere og de folk, der kommer og underholder jer. De har af deres hjælpsomme hjerter beredvilligt stiller sig til rådighed i dag, og det skal vi have en kæmpe stor tak for. De har sagt ja til, sammen med jer, sammen med os, og hylde tolerance. Tak for ordet og velkommen til. Tak til borgmester. Så vil vi godt have lov at introducere byens big band. Det er Aarhus Jazz Orchestra. Og mens Stanke lige sætter sig på plads, så kan jeg jo fortælle lidt, at i 35 år har Klyvers big band været Aarhus stolthed på mange måder. Og så efter at Jens Klyver han er holdt op, så har vi besluttet, at bandet har